Når man sidder og arbejder, kan man meget nemt komme til at bruge alt for mange kræfter på at holde omkring håndstykket. Kommer til at spænde for meget, kommer til at lave for stort et buk nede i håndledet, hvilket belaster hele vejen op i skulderen. Derfor er det vigtigt, at man forsøger at slappe så meget af som muligt, når man har ved instrumentet. Slapper af ikke for at lade det her store buk hen over håndledet, og har forholdsvis afslappede fingre, og dermed afslappede skuldre også. Det samme gælder med spejlhånden. Ikke få den op at svæve for meget, men kom godt ned, når det kan lade sig gøre, og få støtten på patienten. Det er også meget bedre for skuldrene, det er bedre for armene og for fingrene og håndledene.